Hvad siger I til Men jeg skal vi ikke sætte den der? Nej, for ved du hvad, hun skal bruge det på. Skal vi bruge den? Hun skal bruge det til. Det er det rigtigt. Det er rigtigt, ja. Skal vi sætte den derovre så? Ja, det tror jeg gerne, du må. Jamen, det her det er over for det. Ingenting. Nej, ingenting. Så. Jeg tager lige en stol igen. Så skulle du få en stol herhen og sidde på. Vil du bare tage din stol med? Vil du have stolen herhen? Så kan du bedre se det. Stolen, der sidder. Det ser godt, ja. Så kan jeg flytte, hvis du går derhen, så tager jeg stolen også. Så kan du... Og vinden, den er der næsten ikke noget af. Nej, det er der ikke. Det er ikke at blive røget. Det er så dejligt, hvis der er vind, for så går det mere tæt. Sådan skal jeg flytte min cykel, den står lige her. Nej, det gør ikke. Den bliver ikke brændt. Ja, roligt. Nu tager jeg noget halm her først, så kommer ned i. Der er nogen, der løber udenfor. Ja. Nå. Og så har Eden og Mette Poul været ude efter brandnælder. Det var rigtig godt. Ikke kun mig. Ja. Og så har jeg sådan et rygeostjern her. Det er godt nok lidt ved at være lidt slidt. Men og rygeostene, de bliver lavet af mælk og kernmælk. Så tager jeg det lige ud her på. Så er jeg klar. Hov. Ja. Det var bare salt. Nu vil jeg se, om der kan komme put i fejmøjet. Det er hårde betingelser her. Ja. Det har vi hørt nu et par gange. Hvilket? Du kan ikke kaste efter mig med den der. Jo. Du vil gerne komme herind. Det gør jeg også. Gør det ikke? Jo. Så. Pas på, at I ikke bliver røgforgiftet derude. Så, Poul. Kom herovre. Ja. Så lægger jeg osten på. Så hvis det blæser, så går det jo meget stærkere. Men vi har jo ikke så travlt her. Det var da ikke så dårligt vel, Søren, at få en dame på skødet. Nej, ja, det gør bare lige det. Og jeg har advaret dem deroppe af, for der var nogen, der spurgte, hvad jeg skulle lave. Og sagde, at jeg skal ned og ryge, så hvis der kommer røg, så nu vender jeg bare lidt rundt med den, fordi at det ikke blæser. Det er godt, det går den anden vej. Så kan jeg tåle at stå her. Og... Ja. Det er jo derfor, det her er en røgeost. I gamle dage sagde man jo en røgeost. I dag, der kalder man det en rygeost. Ja. Det er godt lidt. Vi sætter det over lige nu. Jeg må lige se, om den er på. Nej, den skal have mere farve endnu. Og hvis man vil forsænke det lidt, så kan man lige stænke lidt vand på. Ja. Så. Han vil bruge en hånd. Der er vand derovre. Kan I ikke komme med den? Så er det klar. Jeg tror, det går. Det går Godt, fint nok. godt. Og vi skal jo ikke nå noget. I understand you. Det er jo det, der er så dejligt, at vi har tid. Wow, hvor det kommer op. Nu kommer en rigtig gule, lækker røg. Ja. Ej, det er ikke slemt. Det kan blive meget værre. Det er sådan, at jeg kan næsten ikke se på øjnene. Jamen, nu tror jeg også, at den her den er fin. Så gør jeg lige sådan her. Upti. Se. Ej, det ser den Hold da op. Ja.
Se, Søren. Er den ikke fin? Se, den er ikke flot. Den er flot. Så tager vi og laver en til. Super. Og så skal der jo groft salt på, og så purløg og... Ja, så purløg og købt radiser. Ja, Er det ikke lavet af knap, eller hvad er det noget, vi skal putte i, når vi har fået det kernemælk og... ja og mælk, og så osteløbe. Ja, det er den. Ja, det er vigtigt. Godt. Ja, du ved det. Yes. Jeg kunne bare ikke huske navnet. Ja. Det er rigtig dejligt, ikke også? Det er altid godt med ugeavisen. Jo. Ja. Se, der er billeder fra bybruget der i onsdag. Hold da op. Det var tirsdag. Det var helt vildt. Onsdag herude. Var det onsdag? Jeg var klar til at køre hjem. Ja. Så var jeg lige op med affald, så ville jeg sige, at jeg ville cykle den vej, det er lidt nemmere. Så begyndte jeg at gøre det, og så tænkte jeg, nej, kom ind i huset, så regnede Ved du hvad, så kom der ikke. jeg sad ved at tænke på dig, fordi jeg sagde, nej, det er godt, det er færdigt ude på hjem, og så sagde jeg, nej, Tove, hun er på vej hjem. Ja. Jeg var heldig, at jeg tænkte på det, så jeg tænkte, men hvis det er ikke et syg hernede, der stod bare vand. Der stod vand i haven hernede. Og så på Fyn, der bruger man jo solbærsyltetøj til rygeost. Det gør man på Fyn. Det kan vi også gøre. Ja. Det bruger jeg ikke, for jeg synes, det er synd, men altså, Ja. det er rigtigt. Jeg lærte det hos mine svigerforældre, de brugte solbærsyltetøj på. Ja. Og det gør min mands familie, og jeg bruger det på. Jo, solbær. Det er Ja, dejligt. det smager godt, men altså... Kan alle lide rygeost til jer? Det ved jeg ikke. Nå, Flot. har du ikke smagt det, Poul? Nej, Har du ikke? jeg ved det ikke. Nej, men det kan du så... Det smager jo specielt jo. Men altså... Men det kan være, du kan genkende smagen. Ja, Jeg prøver at gå op og se, om det... ja. Og det er det sjovt, fordi til snakkerne, det siger Sasse, det sidste uge 11, eller hvad? Helst ikke brænde, altså sådan der kommer ild til sidst. Så bliver den jo flamberet. Så bliver den flamberet, ja. Og i starten, da jeg lavede dem for mange år siden, der vendte jeg dem. Ja. Men det synes folk, så er de for stærke. Så det gør jeg. Jeg ryger kun på den ene side. Ja. Da. Flot. Se. Så Ej, hvor flot. er der to der. Ja. Ja. Sådan. Så. Så man det hele. Så I har vist en vandkande et sted, jeg lige kunne gå og tage lidt vand. Det skal jeg gøre. Bare lige.